Godmorgen. Jeg hopper lige ud af projektoren, så I kan se, hvad der står. Velkommen til. Jeg hedder Kim, som Claus sagde, og jeg er chef i vores WordPress-afdeling og design-afdeling. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme og fortælle jer om det, vi skal snakke om, og det er som sådan ikke direkte en introduktion til WordPress. Det, som vi skal snakke om, det er de ting, de hvad skal man sige, features, der gør, at vi synes, WordPress er modent som et professionelt content management system. Det, jeg ganske hurtigt kommer til at løbe igennem, det er meget kort historik over WordPress, brugerroller og workflows, sidetyper, taksonomier og menuer, mediebibliotek, plugins og så, hvad WordPress har at byde på i sin næste version. Den korte historie. Første version blev lanceret i 2003. Version 0.7 bliver den frigivet. Og i 2004, i version 1.2, der bliver der åbnet for udvikling af de her plugins, som gør, at man kan tilføje rigtig meget funktionalitet til WordPress. Det, der også sker i 2004, det er, at det største bloggerværktøj på det tidspunkt, noget der hedder Movable Type, det ændrer sine licensbetingelser og kommer til at koste penge. Og det betyder, at hele den her, der var af bloggere allerede i 2004, hvor blogging var blevet en meget populær form, de rykkede alle sammen til WordPress-platformen lynhurtigt. I 2005, der bliver der mulighed for at installere egne temaer, det vil sige, at man kan så modificere, hvordan ens WordPress-blog ser ud, og så bliver der introduceret statiske sider, det vil sige, at det ikke længere bare er en strøm af nyheder og blogindlæg, nu er der også omsider og kontaktsider osv. 2007, der kommer der noget, der hedder widgets, som er en mulighed for at tilpasse siderne i WordPress med små blogge, andre kalder det blogs og paneler, men i WordPress er det widgets. Samtidig så kommer der taksonomisystemet, og taksonomi er sådan lidt et fancy ord for en måde at klassificere indhold på. Der kommer kategorier og tags i 2007. I 2008 der bliver administrationsinterfacet redesignet til det, som nogle af jer har set allerede, og som jeg forhåbentlig håber på, at I kommer til at se på et eller andet tidspunkt, nemlig det mest brugervenlige brugeradministrationssystem, som der findes på markedet. I 2009 der kommer der nogle små fixes, der bliver mulighed for at undo det, man har skrevet, og redigering af billeder direkte i ladet. Og i 2010 kommer version 3.0, som endelig stadigvæk er basen for det, som vi bruger i dag. Der er fuldt API, det vil sige, at man med egen kode kan skrive og redigere i WordPress. Der kommer noget, der hedder custom post types, det vil sige, at man kan lave specielle sidetyper. Og så før i tiden var der noget, der hedder WordPress Multiuser, som er en måde at redigere mange blogs på en gang. Det kommer simpelthen i WordPress Core, så det stadigvæk er så den samme base, man kører ud fra. I 2012 der bliver mediebiblioteket redesignet fuldstændigt, og det vil sige, at den måde, man uploader billeder, videoer, pdf'er osv. på, det bliver meget nemmere at håndtere. Det skal ikke forstås sådan, at fra 2010 til 2012, der er ikke sket andet. Det, der sker, det er, at 3.0 er ligesom revolutionen, og alt, hvad der er sket i de mellemliggende versioner, det er evolution. Og det vil de næste versioner, indtil vi rammer 4.0, også være. CNN bruger WordPress, og det, vi skal snakke om i dag, det er, hvilke features er det, der har gjort, at firmaer som WordPress, eBay, Sony, NASA og Wired, MTV, de er begyndt at bruge WordPress. Det startede i 2003. Hvordan er det kommet hertil? Herhjemme der er vi kommet så langt, at Danmarks Radio bruger WordPress. Det får vi at se lige om lidt. TV2 har brugt WordPress. Og selvfølgelig Kommunernes Landsforening, som Maria kommer og fortæller om lidt senere, bruger WordPress. Så det er altså det er ikke den lille tømmermester, der bruger WordPress mere. Det er store medievirksomheder og organisationer. Brugerroller og workflows. Et hvert content management system skal have nogle brugerroller. Det kan være administrator, redaktør, forfatter, og dem har WordPress også lige ud af boksen. Der er en superadmin, der kan styre alle sites på et multisite, og der er en administrator, der kan styre, hvordan det ser ud. Helt ned til, at der kommer en abonnent, der ikke kan gøre andet end at redigere sine egne oplysninger. Mit navn er det, min e-mail er det, og her er mit billede. Der er selvfølgelig mulighed for at tilføje nye brugerroller, som man kan customisere fuldstændigt. Det vil sige, at man giver det måske en art director mulighed for at styre, hvordan sitet ser ud, men ikke mulighed for at skrive indhold. Eller man giver nogen mulighed for at tilføje nye brugere, men ikke skrive indhold osv. Så man har altså mulighed for at bruge WordPress fuldstændig på sin egen præmisser. Et af de steder, hvor vi har brugt det er på Danmarks Radios Karrierekanon, som vi lavede mellem december og januar.
Det er for dem, der kender konceptet, man melder sig til som band og får måske spillet sin musik på B3 og bliver den næste store ting. Det her site fik over 1300 tilmeldinger på 6 uger. Det er 40% mere, end de fik året tidligere. Det vi har gjort her, det er i virkeligheden, at de tilmelder sig direkte på sitet og udfylder en masse felter. Jeg kan godt sige, at grunden til, at man ikke kan se en knap her, det er fordi, der er felter langt ned. De felter, det de gør her, det er i virkeligheden, at de er en bruger i WordPress, der bliver skrevet direkte ind i WordPress-systemet, og så ind på Danmarks Radio, der sidder nogle redaktører og får noget indhold, der er klar til at blive publiceret. Redaktørerne kigger så, er det her fint nok? Publicerer. Så det er i virkeligheden en måde at bruge brugerroller på ude i det, som man kan se. Nu kommer vi til det, som godt kan blive en lille smule kompliceret. Sidetyper, taksonomi og menuer. Ude af boksen, der kommer WordPress med to sidetyper. Der kom lige en for lang. Kommer ud med to sidetyper. De kommer med det, der hedder sider, og det, der hedder indlæg. Hovedforskellen på det er, at indlæg er datobaseret. Og det er det, som man kalder blogindlæg eller nyheder, eller hvad man kan. Og sider er statiske sider. Det er som regel det, man bruger til om eller produkter eller noget tilsvarende. Det betyder ikke, at man er begrænset til det. Man kan lave masser af, man kan lave forskellige slags nyhedssider, man kan lave forskellige slags. Man kan både have nyheder og en blog, og man kan have mange forskellige statiske sider. Det man kan gøre, det er, at man inde i backenden af WordPress kan redigere med specielle sidetyper. Og der kan man så tilføje ekstra felter, det vil sige, at for eksempel på Karrierekanonen, der var der en masse ekstra felter for hver baneside, hvor de kunne sige, at her er vores Facebook-side, her er vores YouTube-side, her er vores Vimeo-side, her er vores Twitter-profil, MySpace, hvis det havde været i 2007. Nu hedder det sikkert noget andet, det musikalske fællesskab. WordPress kommer så også med to klassificeringer, altså taksonomier. De kommer med kategorier, som er en klassisk, hierarkisk træstruktur, måde at dele indhold på. Og så kommer de med tags, som jo er nøgleord. Og de flyver lidt. Den bliver ved med at hoppe. Måske er der en lille fejl her, Klaus. Jeg prøver at se, om jeg kan styre den. Menuer i WordPress kan baseres på mange forskellige måder. Normalt så, hvis det er en vandret tophjælke, hvor man ser menuen, så kan den kan vise, hvilke kategorier man har på et site. Den kan vise, hvilke sider og undersider man har. Den kan vise baseret på tags, eller man kan lave nogle helt custom menuer, hvor man selv sætter ind, hvad der skal stå, hvor det skal linke hen. Det kan linke både til eget indhold eller ud af sitet. Et af de steder, hvor det er blevet brugt allerbedst, er på udbudsportalens trin for trin guide, hvor den store menu heroppe, det er faktisk en helt custom menu, som udbudsportalen sidder og redigerer i. Og de her trin 1, 2, 3, 4 er specielle taksonomier, som vi har oprettet i WordPress. Det vil sige, at når Maria og company de sidder og lægger indhold ind, så siger de, at det hører i en taksonomi, som hører til i trin 1, 2, 3 eller 4. Og så får de mulighed for at redigere menuen, rækkefølgen af menuen deroppe. Så det er sådan lidt det bedste af alt, hvad vi har lavet af taksonomier. En anden kunde, vi har lavet noget for, hedder A2C. Og der kan man se, det her er faktisk en klassisk WordPress-menu, men hvor der er mulighed for at knække den over i to. Det er en helt træstrukturagtig menu, som vi kender det fra helt tilbage fra Windows 3.11, hvor topmenupunkterne ligger heroppe. Lige nu er der valgt Newsroom, og herover er det så undersider til Newsroom. Og det bliver udskrevet automatisk ud fra, hvordan de lægger siderne op. Dejligt nemt og simpelt. Hvis vi går til mediebiblioteket, så har det en masse fordele. Hvis jeg skal være fuldstændig ærlig og didn't read too long, så er hovedtesen af WordPress, det er afsindigt nemt at bruge. Og det bærer mediebiblioteket også brug af. Det, som vi godt kan lide ved WordPress mediebibliotek, det er, at man i kode på forhånd definerer enten billedstørrelser, hvilke billedstørrelser skal det være, eller aspect ratios, altså hvad er formatet, er det 16:9, er det 4:3 osv. Det, vi godt kan lide ved det er, at for redaktørerne, der skal sidde og uploade billeder, der skal de ikke sidde og huske det og gå ind og lave det om i Photoshop først eller et tilsvarende værktøj. De skal bare vælge et billede og uploade det, og så lave WordPress det om. Derefter er der mulighed for at gå ind og klippe og redigere billederne og beskære dem, som man gerne vil. Og det gør altså, at rigtig meget af det flow, der ligger inden man lægger indhold op, det bliver fjernet. Billeder kan redigeres, man kan spejlvende og på kryds og på tværs i mediebiblioteket. Mediebiblioteket er ikke forbeholdt billeder, man kan også uploade videoer, pdf'er,
Word-dokumenter, Excel osv. Der er en liste af ting, man kan uploade, og ligesom alt andet i WordPress, så kan den liste udvides. Det vil sige, at når man kommer ind i en download-sektion, så kan der være en hel stribe af, hvis man skal downloade firmaets logo, eller nogle PDF'er, eller Illustrator-filer for den sags skyld. En af de ting, som Sølvrød Kro, udmærket restaurant for dem, der har været der, den her slider, der er heroppe, den er faktisk lavet med et helt almindeligt WordPress-galleri. Normalt så bliver, når man laver et WordPress-galleri, så bliver billederne bare udskrevet i en lang række. Det kan man definere som en slider i stedet for, og det gør altså, at den måde, man lægger indhold ind på i WordPress, kan tilpasses utrolig nemt, og det bliver simpelthen så dejligt nemt at arbejde med. Plugins, puslespilsbrikker. WordPress er jo open source, og det betyder, at vi alle sammen kan tilføje ting til WordPress, hvis vi vil, og dele det med de andre, der bruger WordPress. Lige nu ligger der ude på WordPress hjemmeside over 24.000 plugins. Jeg skal lige sige, at det ikke er alle sammen, der er lige gode, men der er rigtig mange, der er gode. Det, som vi primært bruger plugins til her i PyTorQ, det er ting som caching, så siderne loader hurtigere, det er søgemaskineoptimering, og det er nogle gange noget mediehåndtering. Det, man kan bruge det til også, det er, hvis man vil vise noget specielt på sin side, Flickr. Hvis man bruger Flickr som billedbibliotek, i stedet for at bruge WordPress mediebibliotek, så er der den mulighed ved hjælp af et plugin. Jeg tror, der findes 1000 Facebook-plugins eller mere, og det samme gælder, gør sig nok gældende for Twitter. Men det er altså en mulighed for, at man tager den her utrolig fleksible, stramme platform, som WordPress er, og udbygger den med det, man lige præcis har brug for. Hvis jeg kan kort lige vise her. Her er et billede af, hvordan administrationen af et søgemaskine-side ser ud, når man har tilføjet det i WordPress. Her kan man se, decideret, hvordan det kommer til at se ud i Google-søgning. Og det er noget, som mange folk savner. Hvad er det endelig, der kommer hvorhen i Google? Det skriver nogle nøgleord her. Det er ikke fordi, at det er så fantastisk vigtigt for Google mere, men det er altså det, der hedder Meta Keywords. Hernede skriver man titlen. Det bliver den, der kommer derop. Og hernede skriver man description. Den skriver så også, der må du maks. Bruge 70 karakterer, der er 6 tilbage, eller 156, der er 6 tilbage. På den måde kan man altså sidde på sidebasis og sige, hvad er det, jeg gerne vil have, at Google viser. For det er ikke nok bare at komme højt op på listen i Google. Det er også ret vigtigt, hvordan at den her del af det ser ud, så man har lavet noget, der er attraktivt at få brugeren til at klikke sig ind. Et andet plugin, som vi også bruger ret ofte, det er sådan et til at lave formularer med. Alt det hernede, det kan godt se sådan lidt kompliceret lige nu, men i virkeligheden så bygger man nogle formularer op. Der kommer noget kode ud herover. Men det, jeg gerne vil sige, det er, at hvis man kigger den her kode herop, det er faktisk det, der hedder en shortcode for formularen. Og den shortcode, den kan man sætte ind på enhver side i sin WordPress-side. Det vil sige, at hvis man har en tilmelding til nyhedsbrev, det er vi meget glade for her i PyTorQ, formular med navn, e-mail og en formular, så får man den her kode. Den kan man sætte ind hvor som helst på alle sine sider, hvor man gerne vil bruge det. Og det er altså rigtig, rigtig praktisk måde at indsætte indhold på siderne, så man ikke længere skal specielt kode nogle sider. Shortcodes har vi også brugt til et restaurant, hvor vi har gjort mulighed for at indsætte åbningstider, så det kun skal redigeres et sted, i stedet for at man skal redigere på mange sider ad gangen. Hvis jeg lige hurtigt skal afrunde, så tilbage til fremtiden. Her i april, jeg tror det er den 27. der kommer version 3.6. Det der sker der, det er, at revisionsstyringen af sider bliver meget bedre. Som det er nu, kan man godt hoppe tilbage og sige, at den her side, som jeg har lavet om, der skal jeg faktisk hoppe 3 trin tilbage. WordPress gemmer alle versionerne af de sider og indlæg, man laver. Det bliver meget bedre, så man nu får et visuelt indtryk af, hvad er det egentlig, der er ændret på de her sider. Der kommer autosave. Når man sidder og skriver et indlæg, så autosaver den. Det gør den i forvejen, men det bliver også forbedret markant. Det vil blandt andet være sådan, at man kan låse en side, så andre folk, der også har adgang til at skrive, ikke kan tilgå siderne. Det bliver sådan, at man kan redigere dem samtidig, lidt eller hvis man kender Google Docs, uden at det ender i en databasekonflikt. 3.6 kommer her i slutningen af måneden. Til sommer kommer 3.7, og til vinter kommer 3.8. Og som jeg sagde tidligere, det er evolution, det er ikke revolution. Men jeg håber, at I har fået et
lille indblik i nogle af de features, som vi synes gør WordPress til et, for at sige det mildt, skide godt CMS, og så er det rigtig, rigtig dejligt nemt at arbejde i og godt at bruge. Og det håber jeg, at det er det, Maria vil sige lige om lidt. Tak. Du kan nå et enkelt spørgsmål nu, hvis der er nogen. Hurtigt spørgsmål. Er der et hurtigt spørgsmål? I forhold til at streame en video, så anbefaler man at gøre det med en ekstern tjeneste, eller vil du bare forstå, at man gør det igennem en bibliotek i WordPress? Vi anbefaler som regel ekstern tjeneste, fordi at det er nemmest at håndtere. Ganske enkelt, fordi der er så mange kodex, og det skal fungere på så mange enheder og platforme, som det er. Så hvis man kan nøjes med en YouTube, så er det godt. Hvis man gerne vil have et lidt mere professionelt look, så anbefaler vi Vimeo, hvor man kan sige, at det kan kun afspilles på ens egen side, eller det kan ikke embeddes, eller man kan modificere spilleren i farver osv., fuldstændig som man vil.